Tak for invitationen. 5 ministre på 4 år. Så kunne man jo fristes til at sige, at nu er der vist brug for noget kontinuitet. Men det er der jo nogle andre, der bestemmer. Men jeg er rigtig glad for at være her. Jeg er rigtig stolt over i dag at stå her som minister for politiet. Danmark har et helt unikt politikorps i verdensklasse. Og det fylder mig med stolthed at tænke på det store stykke arbejde, som I hver dag udfører. I en af grundene til, at vi er et af verdens mest trygge og sikre lande at bo i. I sidste weekend, der havde jeg fornøjelsen at være med Københavns Politi på arbejde. At komme med ud og opleve betjentenes arbejde gav mig ikke et fuldstændigt billede, naturligvis ikke, men dog et indblik i dagligdagen. En dagligdag, som jeg aldrig ville kunne læse mig til, selvom det ikke er mangel på papir i mit job, men jeg ville ikke kunne læse mig til det. Den oplevelse bekræftede mig jo i mit klare indtryk af dansk politi. Nemlig det indtryk, at I ikke bare er utrolig dygtige rent fagligt. I er også udstyret, det hænger selvfølgelig også sammen med fagligheden, men I er også udstyret med en imponerende portion indlevelse, medfølelse med alle typer mennesker. Og så elsker jeg jeres job. Det var mit klare indtryk fra betjentene. Selvom der selvfølgelig var flere ting, de gav mig med hjem, som kunne forbedres. Jeg skrev en liste, hæv telefonen frem og skrev ned, hvad er nu? Hvad er det, der er vigtigst? Og selvfølgelig er der ting, vi skal kigge på. Det ved jeg også godt. Men hvad enten der er tale om opklaring og opfølgning af alvorlig kriminalitet, eller om den mere bløde indsats, hvor der er brug for et lyttende øre og en hjælpende hånd, så forstår I at finde balancen mellem det faglige og det menneskelige. Og det er ingen simpel kunst. Dansk politi er verdensmester i netop den kunst. Det er imponerende, og det gør mig stolt. For der er sket rigtig meget siden sidste I var på kongres i 2013 i Politiforbundet. Også i Danmark er truslen for terrorister blevet en realitet. Og i landene omkring os, så ser vi med stigende hyppighed, at truslen manifesterer sig i faktiske angreb med dræbte og sårede til følge. Den stigende trussel har givet politiet flere opgaver. Ude i verden har krig og uro skabt en strøm af flygtninge, som har udgjort en udfordring i hele Europa. Og også er nået til Danmarks grænser. Også den udvikling har givet politiet flere opgaver, som direkte eller indirekte påvirker jer alle sammen i hverdagen. Men det var ikke kun på grund af det, at det forgangne år særligt var hårdt ved dansk politi. Det var også i 2016, to betjente blev ramt af skud i forbindelse med en aktion i august på Christiania. Og i december 2016, for første gang i mange år, blev en af jeres kollegaer dræbt i tjenesten. Jeg vil ikke lægge skjul på, at jeg på det personlige plan blev dybt berørt over tragedien i Albertslund. Det at passe sit arbejde i dansk politi må aldrig betyde, at man ikke kommer hjem igen. Dødsfaldet var en af de første begivenheder, der skete, stort set skete, da jeg lige var tiltrådt som minister, og erindringen om det vil følge mig resten af mit liv. Derfor vil jeg også sige klart til jer, vi har den allerstørste respekt for det vigtige og til tider farlige arbejde, I udfører for at beskytte os og vores samfund. Danmark er fortsat et land med en høj grad af tryghed. Det er ikke mindst takket være den store indsats, I yder hver dag. Men dansk politi er under pres. Det er en realitet. Det skyldes ikke mindst de ting, jeg netop har nævnt. Truslen fra terror, en flygtningekrise ude i verden, der som nævnt giver nye opgaver for politiet herhjemme. Det og en lang række andre ting. Og de udfordringer skal håndteres samtidig med, at politiets øvrige indsats ikke må underprioriteres. Indsatsen over for den kriminalitet, som truer hverdagen for helt almindelige mennesker i deres hverdag, den er vigtig og skal fortsat prioriteres højt. Balancen mellem de helt borgernære politiopgaver og bekæmpelsen af et nyt
og mere komplekst trusselsbillede trækker store veksler og lægger pres på den politistyrke, vi har. Man kan som bekendt ikke være to steder på én gang. Og er en betjent udkommanderet til at bevogte en grænse, så kan han eller hun jo ikke samtidig opklare et indbrud. Så enkelt er det. Og derfor er det også bydende nødvendigt, at I får nogle flere kolleger til at tage del i den løsning af de mange forskellige opgaver. Det arbejde har vi allerede sat i gang, og det er vi jo ikke færdige med. Optaget på politiskolen blev sidste år løftet til 600 nye politistuderende, og vi fortsætter på samme niveau i 2017. Og så er det jo, at vi skal have en forhandling senere på året om, hvad skal optaget være i 18 og 19. Det er jo ikke nogen hemmelighed af grunden til, at der kunne blive aftalt et optag for 2 år. Det var jo simpelthen hårde politiske forhandlinger, da vi lavede flerårsaftalen. Så det er jo de første 2 år, vi blev enige om. Nu skal vi blive enige om de næste 2. Og udover det, så får vi jo også med politikadetterne en ny gruppe kollegaer, der skal aflaste jer i forhold til særlige opgaver, så vi i højere grad kan frigøre tid til andre politiopgaver og dermed hjælpe politiet. Jeg er godt klar over, at det føles som en meget grundlæggende forandring i en styrke, der traditionelt har været et korps kendetegnet ved en fælles uddannelsesmæssig baggrund. Men jeg vil gerne understrege meget klart, der er ingen, der ønsker at ændre på det danske politis faglighed, integritet og korpsånd. Det er jeres faglighed, professionalisme, situationsforståelse og integritet, der gør danske politifolk til de bedste af de bedste. Det skal vi værne om. Og det er derfor, vi tilfører politikadetterne. For når man oplever, at mængden af ubehandlede sager vokser, så går det ud over arbejdsglæden og arbejdsindsatsen. Og når weekenderne bliver inddraget, tidsplanerne ændret og vagter forlænget, så har det store konsekvenser for familie og privatlivet. Jeg har sagt det før, og jeg skal også gerne sige det klart herfra. Vi skal jo passe bedre på jer, så I kan fortsætte med at passe godt på os. Vi kan jo ikke over en nat stampe nye politifolk op af jorden. Og derfor har vi kortvarigt måtte tænke nyt. Og derfor er jeg glad for, at politikadetterne snart vil kunne bistå det øvrige politi med terrorbevogtning, grænsekontrol, transportopgaver og udsendelser. Og så er det klart, at kadetuddannelsen vil jo virke som en rekrutteringskanal til politiets basisuddannelse. Derfor nylig var ude at byde de nye kadetter velkommen, fortalte de stort set samstemmende, at de på sigt ønskede sig at søge videre ind på politiets basisuddannelse. Det vil på sigt styrke dansk politi. Og vi skal finde en vej til at uddanne flere betjente i Danmark. 1200 bliver optaget, mindst 1200 på politiskolen i 16 og 17 til sammen. Og vi fortsætter i 18 og 19 med et optag, vi så skal forhandle. Og så slutter det jo efter ikke, så slutter det jo ikke der efter. Så kommer der jo en ny flerårsaftale, vi skal diskutere. Jeg tror, rigtig mange er godt klar over, at dansk politi er presset, og der er brug for flere betjente. Det er det, vi er gået i gang med, og det, vi arbejder hårdt på. 2016 var også året, hvor vi så en markant optrapning af en række rocker- og bandekonflikter, som igen lagde meget beslag på politiressourcerne, og som også i meget vid udstrækning påvirkede den politiske dagsorden. Med henblik på blandt andet at give politiet endnu bedre redskaber i kampen mod banderne, så indgik regeringen, Socialdemokratiet og Dansk Folkeparti den 24. marts i år en aftale om en ny rocker-bandepakke, der har det klingende navn Bander bag tremmer. Det er nok ikke en hemmelighed for nogen, jeg er rigtig glad for den bandepakke. Jeg har kaldt den en jernnæve mod banderne, for det er, hvad det er. Med bandepakken så sætter vi hårdt med hårdt. Vi skærper straffen på en række områder, og vi strammer op på forholdene omkring rockers og bandemedlemmers afsoning og adgang til prøveløsladelse. Som noget helt nyt så indfører vi et opholdsforbud.
Vi giver mulighed for, at rockere og bandemedlemmer kan idømmes et forbud mod, efter afsoning af deres straf, at opholde sig i det eller de områder, hvor de har begået deres kriminalitet. Et initiativ, der er blevet godt modtaget i flere udsatte boligområder, hvor lovlydige borgere i alt for lang tid har måttet se til i afmagt, mens banderne har hærget og gjort deres nabolag utrygt. Og nu kommer der et opholdsforbud, så de kan få en dom for, at hvis du har lavet ballade i Vollsmose, så må du så ikke vende tilbage dertil. Heller ikke selvom du bor der i måske 2, 3, 4 år. Så må de jo flytte. Og jeg ved godt, der er en masse eksperter, der hyler op og siger, at det ikke er en krænkelse mod menneskerettighederne. Ja, nu skal vi jo lave lovforslaget, men selvfølgelig er det ikke det. Når man i Tyskland kan lave et opholdsforbud i hele Berlin, uden at krænke menneskerettigheder, så kan vi nok også lave et opholdsforbud i udvalgte områder i Danmark. Det ser jeg frem til, at vi får gjort. Vi får splittet dem ad. Og overtræder det opholdsforbud, så ryger de direkte i fængsel. Det er en glæde, når man vedtager sådan nogle ting. Ja, jamen det er det. Vi sætter også ind over for rockere og bandemedlemmers misbrug af offentlige ydelser. Vi styrker både exit-indsatsen og indsatsen for at hjælpe og beskytte sårbare personer eller andre, der udsættes for pres fra rockere og bandemiljøet. Jeg glæder mig til at se bandepakken komme ud og virke. Jeg tror på, at vi med de nye redskaber i den får styrket politiets og andre myndigheders indsats over for rockere og bandemedlemmers kriminalitet, så helt almindelige mennesker. Det er dog heldigvis de fleste af os, kan føle sig tryg, hvor de bor og færdes. Og for at blive ved de hårdt slående våben, så bliver 2017, hvis alt går som det skal, også året, hvor I tager den nye platform Polintel i brug. Vi behandler det i Folketinget i øjeblikket. Et supervåben, som Berlingske har kaldt det. Det er alligevel noget af et ord, tænker jeg. Men det drejer sig jo blandt andet om langt hurtigere end i dag, og kunne opdage sammenhænge og mønstre i kriminalitet, og dermed kunne målrette jeres arbejde og efterforskning. Analyseplatformen vil især indebære en nemmere adgang til at søge på tværs af de mange systemer, som I benytter jer af, og man vil kunne sammenstille oplysninger på tværs af systemerne. Jeg tror og håber, det bliver en stor hjælp i efterforskningen af alvorlig kriminalitet og i tilrettelæggelsen af politiets arbejde generelt. Som jeg sagde, så er bandepakken en jernnæve med rockere og bandemedlemmer. Men det går jo ikke med jernnæver alene. Vi må også tænke i forebyggelse. Vi skal have lukket for hanerne. Sætte ind over for fødekæden til de kriminelle miljøer og modvirke, at unge mennesker radikaliseres. Derfor vil jeg inden sommer præsentere et udspil, hvor vi kan sætte bedre og mere målrettet ind mod ungdomskriminalitet. I udspillet vil vi blandt andet have fokus på at styrke den tidlige forebyggelse. Vi kigger i den forbindelse på, hvordan SSP-samarbejdet, som er en hjørnesten i det lokale kriminalpræventive arbejde, kan styrkes. Og så skal vi sætte mere målrettet ind over for de unge, der er på vej ud i en kriminel løbebane. Dem, der laver grov kriminalitet, skal mærke en øjeblikkelig konsekvens. Jeg har aldrig kunne forstå, hvorfor unge mennesker, der ikke er ret gamle, skal lave, går og smadre ting i byen og skal lave 7, 8, 9, 10 forhold, uden der rigtig sker noget, og så sidder der nogle velmenende voksne omkring dem og taler om, det skal du lade være med, i stedet for, at der er en konsekvens første gang for de her unge mennesker. Det er helt grotesk, politiet skal bruge al den tid på de her unge igen og igen og igen. Men det vil vi sætte ind for. Der bliver en konsekvens første gang, man gør noget. Altså 13-årige skal jo ikke i fængsel, vel? Men de kan godt få en konsekvens for det, de har gjort. Og kommunerne får altså at vide, at det her med at være privatpraktiserende socialrådgiver, den går ikke længere. Der er nogle redskaber i værktøjskassen, som man skal bruge, for vi vil noget godt for de her unge mennesker. En hver, der holder af unge mennesker, har hjerte for unge mennesker, vil jo gøre noget for, at de ikke kommer ud i kriminalitet. Og hvordan kommer man ikke ud i kriminalitet? Det er jo ved, at der er en konsekvens første gang. Udspillet vil medføre et nyt system, som vil sætte ind over for de her unge mennesker. Og som I ved, så er en anden sag, der har fyldt også på den politiske scene, spørgsmålet om Danmarks deltagelse i Europol. Jeg havde helst set, at vi var forblevet fuldgyldige medlemmer, det skal der ikke være nogen tvivl om, men sådan skulle det ikke være. Når det nu ikke kunne være anderledes,
så er jeg faktisk glad for, at det lykkedes at få en aftale på plads. Det blev vedtaget i Folketinget i går. Det blev stemt om i Europaparlamentet i går. Det har været virkelig et kapløb med tiden at skulle nå det her inden 1. maj. Danmark har fået en god aftale, navnlig fordi aftalen sikrer, at dansk politi også efter 1. maj har adgang til de informationer, der deles via Europol. Det er jeg selvsagt meget tilfreds med. I morgen så rejser statsministeren og jeg til Bruxelles i anledning af aftalen om Europol er endelig på plads. Men det er klart, at en aftale om Europol ikke løser alle problemer med grænseoverskridende kriminalitet. Det er vigtigt, at vi fortsat følger udviklingen på området, og derfor har jeg også aftalt med Folketingets øvrige partier, at vi løbende vil drøfte, om dansk politi har de fornødne redskaber til at bekæmpe international kriminalitet. Og her til slut vil jeg gerne kigge lidt fremad, også ud over 2017. Og verden forandrer sig. Som vi alle ved, så er virkeligheden, at dansk politi i dag står over for nye udfordringer. Terror, omrejsende kriminelle, IT-kriminalitet fylder stadig mere. Samtidig stiller flygtninge- og migrantsituationen nye krav til politiets opgaveløsning. For at være bedst muligt rustet til det og løse de opgaver, så er dansk politi jo i gang med at opbygge nye specialiserede enheder, der har til opgave at løse og understøtte kredsene med at løse nye og komplekse kriminalitetsformer. Det er godt for os alle sammen. Det er godt for borgerne. Men tilbage står jo, at vi med fremtidens politi også skal være bedre rustet til at forebygge og bekæmpe kriminalitet og fortsat have en stærk lokal tilstedeværelse med fokus på borgernes tryghed. Det kræver noget af os. Men hovedudfordringen forbliver den samme, nemlig at sikre danskernes tryghed og sikkerhed. Det er jer og jeres kolleger, som er kernen i at sikre, at den opgave bliver løst. Og selvom vi sådan, som jyder jo ikke sådan er kendt for at kaste om os med superlativer, så tøver jeg i hvert fald ikke med at sige, at I gør det fuldstændig fremragende. Og tak til Politiforbundet. Tak til dig, Claus. Du var lidt inde på det lige før. Vi lærte jo hinanden at kende, ja, næst før den sidste flereårsaftale, og under den sidste flereårsaftale, der sad jeg ikke i dette job, havde vi rigtig mange gode snakke om, hvordan vi nu skulle håndtere de her, eller jeg skulle håndtere de her forhandlinger, hvad der nu var vigtigt for politiet. Man får jo ikke alt i en forhandling. Men se denne flereårsaftale i forhold til den sidste, så synes jeg dog, at denne er noget bedre. Er vi så kommet i mål med alt? Nej, det er vi ikke. Men vi er kommet et skridt i den rigtige retning. Jeg er glad for med- og modspil. Jeg er glad for, at vi ikke er længere væk fra hinanden, eller et opkald, eller en besked, eller en pludselig opstået fælles debat på Twitter, eller hvad der nu sker. Det er rigtig godt. Jeg sætter meget pris på, at kan have den her nære dialog og kan komme tæt på, og at du heller ikke holder dig tilbage med at sige, hvis der er noget, du synes, der skulle være anderledes. Det synes jeg rigtig godt, og sådan skal det være. Det er det tætte samarbejde, vi skal have mellem faglige organisationer og det politiske liv. For det er også sådan, vi bliver klogere alle sammen. Os, der trods alt skal sidde og trykke på knapperne, når lovene skal vedtages. Men tak til alle sammen. Tak til kollegerne. Tak fordi I hver dag, hver især, bidrager til, at Danmark er et trygt og sikkert land at leve i. Tak for ordet.